Godmorgen alle sammen. I dag der er det lørdag den 26. august, og jeg skal ud på min Jyllandstur, og jeg skal ud og fotografere sådan 10 hestepiger med deres heste og sådan noget. Jeg glæder mig bare helt vildt meget. Det har bare været sygt længe. Jeg tror, at nu er det sådan 2 måneder, det har været planlagt. Og som I kan se her, så har jeg pakket mine ting, tøj, kamera, ridehjelm og ridestøvler. Hvad skal der måske? Mit første shoot, det foregår på Fyn. På Fyn, der har jeg 2, jeg skal fotografere. Her der har jeg så lavet en tidsplan. Men klokken, den er 7:50 nu, så jeg vil køre mod Fyn. Så er jeg kommet ud til Astrid, og det bliver bare mega spændende. Jeg glæder mig helt vildt. Så fik jeg fotograferet Astrid, og det gik bare mega godt. Hun var virkelig, virkelig en sød pige, og shit, en lækker pony hun har. Og den stod bare sådan hele tiden med ørerne fremme, og var bare på og alt muligt. Så shootet kom kun til at vare sådan 40 minutter, fordi jamen, jeg havde bare taget alle billederne på 40 minutter, fordi den, jamen, det var bare perfekt, den der pony. Men nu der vil jeg køre videre til Amelie. Så fandt jeg Amelie. Yeah. Hun står og striler Sanne, så hun bliver fint. Ja, yeah. Og hun er lidt hype, så det bliver yes. Meget sjovt. Det er spændende. Glæder os. Så er Amelie kommet op på en meget hyper, meget vild Sanne. Så hvis den er for hyper, den der pottymand. Sanne stak af. Amelie, prøv at fange hende. Okay, jeg kommer og ser noget fucking sejt. Ja. Vi spiser lige lidt traktor. Han prøver at fange den der blå en. I will eat it, siger han. Så vi kommer til Svendborg. Yeah, og vi skal spise. Vi skal spise frokost sammen. Det bliver mega hyggeligt. Så har vi fået mad, og vi skal have burger. Cheeseburger. Begge to. Yeah. Vi kan faktisk have det hele samme. Ja, yeah, det er faktisk rigtigt. Udover vores... Det er iste, limonade. Oh, mega lækkert. Så har jeg lige sat Amelie af, og det var bare skide hyggeligt at være ude at spise og fotografere hende og alt det der. Og ja, som I selv så ja, vi havde det ret sjovt i hvert fald. Men nu vil jeg køre ud til Nadine, hvor at Mille og Emily også er med deres pony. Så det bliver sindssygt hyggeligt. Jeg glæder mig helt vildt, og dem skal jeg overnatte hos. Vil du sige noget til Rikke? Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Jeg elsker dig. Love. Vi love. Elsker dig. Vi Rikke. Elsker dig. Så er vi lige blevet færdige med fotoshootet med de her 3 tosser. Hej. Vi sidder i bilen, og vi skal på McD. Ja. Okay, vi er. Nu sætter vi spring ned, fordi pigerne åbenbart mener, at jeg skal ride på, og jeg skal åbenbart også springe. Meget spændende. Se med. Så er vi alle sammen kommet ud og ride, og jeg får lov at låne Lamour. Ja, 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 ja. Og prøv at se her, guys. Jeg rider i springsadel og free jump bøjler og ja. Okay, de ører der, de må godt forsvinde. Yay! Så er jeg lige sprunget for første gang i sådan, jeg tror, 7 år. Det så ikke særlig kønt ud, men det var meget sjovt. Nej, det var ej. Du lyver. Nej! Nej, jo. Ja, sig det til kameraet. Rikke, springer fucking godt, og glider fucking godt.
klokken 11:30, og yes, pigerne de har hygget sig med mit hår. Yes, det er bare blevet så godt. Ja. Tusind tak for det. Tusind tak. Nu er klokken 9:20, og jeg skal videre mod Lene og fotografere. Så jeg vil bare sige bye-bye til de her fantastiske piger. Hej! Så er jeg kommet ud til Lene og Irish. Og du er bare mega sød. Ja, du er. Ja. Nå. Så har jeg lige fået fotograferet Lene og Iris, og det gik mega godt. Iris er seriøst bare den sødeste pony, jeg nogensinde har mødt, og Lene var virkelig en sød pige. Det var bare sindssygt fantastisk at se, hvordan de bare kunne samarbejde, og Lene, der galopperer uden hænder, fuldt galop på marken, og ej, men sindssygt stor respekt til den pige, altså. Hold kæft, hvor er de bare et fantastisk team. Det næste shoot, det skal foregå med Katrine og Marie, og jeg kender ikke de her piger, men jeg tror, det bliver rigtig hyggeligt. Så er jeg kommet ud til Marie og Katrine, som jeg skal fotografere nu, og vi skal ned og være i alt det her super flotte høje græs, og jamen, det er så fantastisk location. Så er jeg på vej videre for Marie og Katrine, og det gik bare mega godt. De var bare så søde. Og så bød de mig på frokost bagefter, så jeg sad en halv time hos dem og bare, jeg spiste med, og det var bare så hyggeligt. Så er jeg kommet ud til Katrine, som har Sweetie, og vi skal egentlig bare i gang med at få en masse fede billeder. Jeg er færdig med shootet hos Katrine, og virkelig, virkelig en sød pige. Nu vil jeg køre til Olivia, som var ja, heldig, var hun jo egentlig lidt, at der var en, der meldte afbud i aller sidste øjeblik. Og der hoppede hun altså bare til og fik den plads. Så er jeg kommet til Olivia, som har May her, og prøv lige at se, hvor flot hun har flettet hende. Nå, alle mine penge. No. Så bliver der altså lige tid til lidt aftensmad her. 7:15. Og ja, selvfølgelig er jeg på McDonald's. Nu er klokken 22, og jeg er lige kommet hjem, og jeg er bare sindssygt træt. Sådan, I ved, sådan bumpet i hovedet-agtigt træt, fordi der har bare været sådan en tidsplan for hele turen, og det har bare været sådan, at jeg skulle bare holde de der tidsplaner og sådan noget, så... Nej, så var jeg mega træt i hovedet. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I så den her vlog, og jeg håber, at I synes, det var en god vlog. Der er i hvert fald sket en del, og jeg har virkelig prøve at filme rigtig meget til jer. Og så vil jeg sige tusind tak til alle de skønne piger, der var så søde at sige ja tak til at være med i bloggen og i det hele taget booke mig til et photoshoot. Så det er jeg bare rigtig glad for. Så I må have det sindssygt godt, til vi ses i min næste video. Hej hej!